Er du klar, eller hvad? Ja, skyd bare. Skyd igen. Hvad skal jeg skyde efter? Prøv lige at sætte den op igen. Skyd efter træet. Og så bande. Lige lave den der. Hvorfor er ikke? Hvad er det her? Så jeg har ramt fint. Så træder jeg. Igen. Det er fuldstændig massakreret. Anyone and Peter dog having some fun in the woods. Shoot trees. Grenen er bare blevet skudt over. Jeg kan bare forstå træet lige. Hov. Ruptido. Se hvor det snipper. Det er lige snipper der. Ja. Det er godstændigt ikke kan finde havlen. Den skal vi også samle op. Nå ja, held og lykke med at samle de mange hundrede op, der er inde i sådan noget. Det skal vi finde ramt.